Hele ude. Ja. I dag der er det stor slappedag. I går var det stor filmaften. Hvad det bliver i aften, det ved jeg sgu egentlig ikke rigtig nu. Jeg troede, jeg skulle ud og handle, men Emily hun ville sgu alene afsted. Hun skulle ud og købe dutterholder. Og ja, gider man måske ikke lige have sin far med ud og gøre. Det forstår man måske godt. Jeg ved ikke, hvad du sidder og laver her. Den her... Hvad er det i dag? Det er ikke til at finde ud af dagene. Det er torsdag. Torsdag eftermiddag, formiddag, middag. Kald det, hvad du vil. Jeg sidder og hænger lidt ud på Facebook og på lidt World of Warcraft. Lidt drengerøv har man vel lov til der. Og så Nudi, han sidder lige her. Nudi! Nudi, Nudi! Ja. Og vi har lige haft varmemester på besøg. Der var noget galt med vores radiator ovenpå, så den fik han lige fikset. Det var ret godt. Ja, der kommer måske en video senere hen. Hvem ved? Indtil da. Ha' det lækkert, ikke? Wow!